Hej, leder efter en... Fair nok. Hej, leder efter en fotograf. Nej, han går det ikke. Hey, undskyld. Kom nu, vi går en tur og snakker om det, okay? Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad har du så tænkt dig? Okay, forestil dig det her. Folk, som har opnået deres mål ved at gøre en speciel ting, uden at brænde sig af uddannelse. Jeg ved helt, hvad du mener. Okay, prøv at tænke på nogen i, lad os sige, din familie. Som hvem, for eksempel? Jeg forstår det ikke. Okay, lad os tænke på en i din familie. Hvad med Nadja? Ja, Nadja. Hvad gjorde hun for at opnå sin drømme? Nå ja,